Vi skal vel lige høre lidt om forventningerne til dagens strabasser. Hvad siger Charlotte H. Hækman? Vi glæder os rigtig meget, og jeg har set frem til den her tur, for jeg synes, det er fedt, at vi kan komme ud og have det socialt og hygge og stadigvæk køre intervaller og køre det stærkt. Synes jeg er fedt. Det var lige det, vi vil høre. Hvad siger den unge dame herovre? Jamen, jeg har munden fuld af mad. Jeg er i gang med at spise. Men jeg glæder mig, det bliver rigtig hyggeligt. Det gør den nok. Det regner med rigtig sjovt. Ellers så siger jeg ikke så meget før bagefter måske. Nej, den tager vi derfra. Moin. Vi skal lige høre, hvad The Fishman siger om, hvad er forventningerne til... Er det fuldt skrald? Tårnhøj. De er tårnhøje. Klampen går. Og det regner en lille smule nu. Og lidt 0 godt. Tårnhøj og lidt 0 skov. Hvad siger The Bankman? Vi glæder os. Jeg kommer ud og rykke lidt i det jyske. Så det bliver fedt. Yes, så er vi kraftet med herover. Hvad siger vi til... Er det fuld skrald i dag? Nej. Over tilbage? Det er hold 4, tror jeg. Det er hold 4. Det er hold 4. Med fuld skrald. Hvad siger isolatøren til... hvad er forventningerne til dagens tur? Jamen, vi skal bare lidt op og ned. Jeg ved ikke. Vi kigger på det. Hvad siger man til det? Det er hold 3. Er benene i orden? Det håber jeg. Vi tjekker det her. Det kører.